Jeg har glædet mig til at møde jer alle sammen. De er højt ærede gæster fra Kina og fra Danmark. Dejligt, at vi kan samles om H.C. Andersen. Egentlig så er det Klods Hans, jeg gerne vil sige noget om, og det kommer jeg til om et øjeblik. Men lige inden da vil jeg godt lige kommentere kort titlen på det foredrag, jeg vil give her, om at undervise med H.C. Andersen. Hvad det så kan betyde. Jeg ser for mig, at man kan undervise i emnet H.C. Andersen på tre forskellige måder. Man kan undervise i hans værker. Den ser dum ud. Ja, det går jo ikke. Tak. Man kan undervise i hans værker, man kan undervise i eventyrene, man kan undervise i hans digte osv. Man kan også undervise om ham, man kan undervise om hans person, man kan undervise om den tid, han lever i osv. Og endelig kan man undervise med ham, med hans værdier, hvad jeg skal komme ind på. Jeg vil godt tage udgangspunkt i Klods Hans, som sagt, eller Clumsy Hans, som jo... gerne ville giftes. Man havde to ældre brødre, der også gerne ville giftes, og heldigvis var der en prinsesse, som gerne ville giftes. Hun lavede en større konkurrence, og det var sådan, at de to ældre brødre der, de mente jo bestemt, at de ville kunne få den her prinsesse, og det mente Klods Hans også, at han ville kunne. Der skete det, at de to ældre brødre ikke fik prinsessen. De ellers lærte en hel masse udenad. De var rigtig dygtige til at kunne stå på et ben og se en hel masse. Og jeg vil tro, at de vil kunne få stilling i dag inden for Finansministeriet, i det vi kalder Moderniseringsstyrelsen. Der vil de kunne klare sig ved at rende rundt og måle og veje, og de vil have et skrivebord, de kunne sidde ved osv. og være tilpas langt væk fra virkeligheden. Det er sådan en joke måske, vi har på vores himmelstrøg, at vi sådan går rundt og bøvler lidt med et finansministerium og et undervisningsministerium, som tænker lidt anderledes, end H.C. Andersen gjorde. Klods Hans, han vil ikke få stilling i Moderniseringsstyrelsen. Han vil ej heller klare en national test. Han vil ikke kunne klare det, vi kalder PISA-undersøgelser. PISA prøver man meget på at sammenligne i Europa, hvordan de forskellige elever klarer sig inden for forskellige skills. Der vil Klods Hans dumpe med et brag. Og alligevel får han prinsessen og det halve kongerige. Og hvad er det så lige, han har i sig, som de der to ældre brødre, der nu har fået stilling i Moderniseringsstyrelsen? Hvad er det, Klods Hans så har i sig? Jo, han har jo fantasien. Han kan se muligheden i det umulige, i pludret. Han kan se muligheden i en gammel træsko og en halvdød krage. Han har impulsiviteten. Han har kreativiteten, han har fantasien, han har troen på sig selv, og en hel masse af det, vi også gerne vil have af vores unge får. Så det der idealet for os i det danske undervisningssystem, det er, at eleverne både kan det, som de to ældre brødre kan, en hel masse udenad, men at de også har de egenskaber, som Klods Hans har, for at de kan sætte sig igennem og slå til i den moderne verden, vi lever i. Det er jo en god historie, synes jeg. Og lidt i tråd med en anden stor tænker, nemlig Einstein, som lidt provokerende har sagt, at fantasi er vigtigere end viden. For mens viden handler om det, der er, så handler fantasi om det, der kommer til at være. Så vi skal både have viden og fantasien med, men altså igen et synspunkt, synes jeg, som falder godt, meget godt i tråd med det, som er H.C. Andersens. H.C. Andersen har vi som sagt tidligere arbejdet noget med på det H.C. Andersens center, vi har her i byen, hvor vi er ved at oparbejde inden for det, der hedder H.C. Andersen Fonden, et uddannelsesspor ved siden af et turismespor, som fonden arbejder med, og et erhvervsspor. Så vi er ved at oparbejde et uddannelsesspor. Og der har vi prøvet på at finde frem til nogle centrale værdier hos H.C. Andersen, som vi gerne vil i hvert fald vil prøve på at promovere ind i vores uddannelsesverden og sætter nogle projekter i gang på grundlag af de her værdier. Mønsterbryderen, fantasi og skabertrang, mødet med det andet
og stræben efter indsigt i det, der er større end en selv. Mønsterbryderen, det var H.C. Andersen jo om nogen. Han voksede jo op, rejste sig socialt. Vi har også i mange af hans historier mønsterbryderen inde som, som et ideal og som en værdi. Vi har det i Klods Hans, for eksempel. Hvad angår mødet med det andet, så var H.C. Andersen jo ude på adskillige rejser. Han bevægede sig nysgerrigt og videbegærligt og søgende udad mod det fremmede, for at blive klogere på det fremmede, men så sandelig også for at blive klogere på sig selv. Så lysten og evnen til at inddrage det fremmede, det grænseoverskridende, var noget af det, som kendte ham, og som man også kan se i mange af hans, eventyr. Fantasien og skabertrangen. Fantasi betyder egentlig at gøre synlig. Det, som man ikke umiddelbart kan se, skal gøres synligt. Og det, som han gør jo på forunderlig måde, for eksempel i Kejserens nye klæder, hvor barnet ser det, der i virkeligheden jo så er, nemlig at kejseren ikke har noget på, hvad alle mulige gik rundt og troede, at vedkommende havde. I hvert fald, de turde ikke sige andet, end at de troede på det,